Hello, fuck it! I dag, som I kan se, sidder jeg ikke med min kæreste i den her video, jeg sidder med min lidt smukkere udgave. Det er en person, jeg har hørt om før, det er Timm med i dem. Og i dag skal vi simpelthen lave. Hvad skal vi lave i dag, Timm? Jamen altså, hvad kalder vi den? En snitbåndelig kamp? BOMULDS DUELLEN, Farrek! Så det kommer til at gå ud på, at man sidder sådan her med blind for øjnene, og så skal jeg køre de her kugler op på Timms hoved, hvor der er en skål, som man har et eller andet sted. Og så ser man, der på flest point. Det er lavet på YouTube før, men vi synes, det er så pisse sjovt, så vi prøver sgu. Mig og Timm, vi har sådan, at vi skal altid spille om noget, ellers så giver man den ikke 100%. Så hvad skal vi spille om? Vi spiller om, hvem der giver en flask, når vi skal i byen næste gang på Disco Dasco. Og lad os lige så tænke, at vi kører til morgen, når du starter. Ja, bedst ud af en. Okay. Sten, er du klar? Kom ud. Ja, du skal ikke sidde og tænke over det. Du skal ikke sidde og tænke over det. Det ved du godt, du gør. Jeg er klar. Okay, I. Okay. Ja, hvad siger du? Sten, sagt, papir, så gå. Okay. Sten, sagt, papir. Sten, sagt, papir. Sten, sagt, papir. Sten, sagt, papir. Nej! Single point! Så jeg bestemmer, at du skal starte med at putte skål på mig. Og han har et minut til at se, hvor mange jeg kan få. Jeg giver lige Timm det her på. Det er et noget, der er beregnet til. Ikke give mig fuld gas. Skal jeg næsten med? Ja! Yeah. Oh. Sådan der, nu ser Timm rigtig klar ud. Næsten føler sig slet ikke tilpas. Gør det ikke? Det tror jeg ikke. Den ser os helt tilpas ud. Her skal I. Opad. Her. Okay. Timm får bomuld. Og så skal han simpelthen købe op på mit hoved, og jeg skal sidde stille. Og jeg starter. Nej, ikke nu. Kan du starte? Og du skal holde ud på spidsen af kniven. Med kniven der, med gaffen. Ja. Ja, jeg har fat i kniven. Okay, fint. Er du klar? 3, 2, 1, nu. Hvor lang tid har jeg? 1 minut. Det er fandme svært. Det er fucking svært, ikke? Der er en stor en. Ej! Fuck! Du flyttede den! Nej! Det var der har været i... Du fucking meget. Nej, du har været i siden for det. Ja, ja. Fuck. Så, er du med mig? Ja. Du skal se, at du kan løbe af rammen. Ja. Hvad? 6. Så er det okay, du har stadig lidt tid nu. Du ligner sådan en fucking bølle med den der hat, for du ligner sådan en, der skulle lave indbud lige om lidt, mand. Det skal jeg sgu ikke. Jeg kan ikke rigtig se noget. 50 sekunder. Tilbage? Nej, hvad fuck tror du? Jo, Timm, du har kun brugt 10 sekunder. Jeg kan mærke, at jeg skal se, at du ikke var stille i den plads. Hvad fanden skal jeg lave? Du laver dig bare lidt i siden. Jeg ved det ikke, mand. Åh, jeg tid er gået. Tid er gået. Gør så ham! Kom ind, ja. Tid er gået. Ja, jeg var klar. Fuck, man. Jeg har ingen... Hvad har jeg på mig? Fuck, jeg har ikke på mig! Okay. Lad os lige se, hvor mange Timm han fik her. Wow, det var sgu da godt. 1, 2, 3, 4, 5. Timm han fik 5 uldtotter. Jeg skal se, om jeg kan gøre det bedre. Okay, Timm han spænder mig op til lige. Hvad skal jeg med? Giv mig snibbolden. Giv mig snibbolden. Okay, er du klar? Nej. Har du taget den på hovedet? Ja. Har du? Mm. Er du klar? Ja, yeah, you can drive it. Det kører. Gør det? Lidt, ja, bare lidt. Lidt mere fremad. Skal jeg ligge herfrem? Oh, der var noget. 20 sekunder. Rigtigt? Ja, altså rundt 20? Ja, du har ingen bolde i, kan jeg så sige. Er det rigtigt? Hvor er du hen? Du skal også skære mere fra på. 1! Er det okay? Ja. Fuck! Kom så! Du er tæt på. Er det rigtigt? Ja. Tæt på hvad? Det ved jeg ikke. 5 sekunder. Det kan bare gå! Nej, nej, nej! 10 seconds. Kom nu! Ja, jeg slap nu af! Du er travlt. Jeg kan se, hvad jeg laver, jo. 8, 2, 1, 1. Du er færdig. Okay. Hov, ej. Må jeg kigge? Jeg kom til at hælde dem ud. Nej! Jo. Det gjorde du ikke. Men de er her. Er det rigtigt? Ja, der er 3, tror jeg. Eller 6. Yes, yes! Hvor mange havde jeg? Det er rigtigt. Ja, må lige se. Havde jeg ikke 7? Nej! Du havde 5, og jeg havde 6. Okay. Jeg vil indrømme at sige, at jeg snyder måske også lidt først. Gjorde du det? Hvad? Nej, ikke særlig meget.
Det var ikke så slemt, tror jeg ikke. Hvad er ikke særlig meget? Jamen, det var ikke sådan, at det gik ud over noget, tror jeg ikke. Det tror jeg. Det var bare sådan lidt. Det kan jeg ikke huske. Så er det helt, vi har det toptaget. Nå, men vi siger første gang, jeg vandt den her. Husk at like videoen, hvis du synes, at Timm skal lave flere challenges. Skriv ned i kommentaren, hvem der vandt, og det var Timm med i dem. Eller om det var... Det kan vi jo se, hvor mange folk vi har. Ikke? Eller hader? Ja, nu ser vi. Eller hader.